God aften, så er klokken blevet 19, og vi går i gang med dette webinar, målrettet gasfyrsejere. Mit navn er Mark, jeg repræsenterer Spar Energi, og med mig har jeg Bjarke Hansen. Han er rådgiver og det kloge hoved, han er kommet til at føre ordet det meste af aftenen, mens jeg primært kommer til at fungere som ordstyre. Undervejs er der mulighed for at stille spørgsmål, og det kan I gøre via chatfunktionen. Det vil altså sige, at I kan skrive jeres spørgsmål, så læser jeg det, og så skal jeg nok forsøge at bringe det videre til Bjarke. Vi forsøger selvfølgelig at svare på så mange som muligt, så hold jer ikke tilbage, hvis I sidder med noget, I synes, I savner svar på. Og ja, så er der egentlig ikke så meget mere at sige andet, end at lige om lidt så får Bjarke ordet. Først så vil jeg gerne lige have lov til at gennemføre en lille afstemning, eller en lille indsamling af data. Det er selvfølgelig helt frivilligt at være med, og den er fuldstændig anonym. Det handler om alderen. Den kommer lige til at være på skærmen her i 45 sekunders tid. Og med det, Bjarke, så vil jeg overlade ordet til dig i denne omgang. Jamen, tak for det, Mark, og velkommen alle sammen, og god aften. Jeg hedder, som Mark siger, Bjarke Hansen, og er akademiingeniør, og så er jeg energirådgiver på vegne af Energistyrelsen i SparEnergi.dk. Og SparEnergi.dk, det er Energistyrelsens rådgivningstjeneste, som beskæftiger sig med rådgivning af både private, men også erhverv og offentlige, sådan indledende og generelt rådgivning om energibesparelser. Og det foregår især via den hjemmeside, der hedder SparEnergi.dk. Og det, jeg vil fortælle her i løbet af aftenen, det er også i de allerstørste hovedtræk, hapset direkte fra Spar Energis hjemmeside. Jeg vil komme ind på dels de høje energipriser. Hvad er det, der er årsagen til det? Og hvad kan vi se lidt ind i også? Lidt om SparEnergi.dk hjemmesiden i øvrigt, hvad man kan finde derinde. Noget om, hvordan man sparer på energien sådan med nogle gratis tiltag og nogle hurtige tiltag, som vi kan klare her hen over vinteren. Og noget om, hvordan man kan gøre det med lidt mere vedvarende tiltag måske, som holder os, når dampen er gået af de gode vaner igen måske med renovering. Både nogle enkle og billige renoveringer og de lidt mere dybdegående. Og så skift af varmeform, hvis man vil væk fra sit naturgasanlæg. Og så til sidst nogle tips til, hvordan man kan komme videre. Først og fremmest så har de fleste jo nok opdaget, at vi har fået nogle gevaldige stigninger på energipriserne, og det er især naturgassen, som har ført an, derefter så har el også fulgt efter, og det er fordi el i høj grad er afhængig af naturgaspriserne og følger den. Naturgassen og el er blevet henholdsvis 3 og 4 gange så dyr i forhold til, hvad den var for nogle år siden. Så man kan se på de her kurver, de her søjlediagrammer, så er varmeregningen for naturgas, den er steget siden varmesæsonen 19-21, altså to varmesæsoner. De seneste to varmesæsoner, der er den steget med de her cirka 3 gange. Og elvarmen, inklusive varmepumpe, men dog fra et betydeligt lavere niveau og til et stadigvæk lavt niveau, er altså steget 4 gange. Cirka. Det kommer lidt an på, hvornår man måler, fordi varmepriserne og elpriserne og energipriserne deltaget, de fluktuerer utrolig meget i øjeblikket. Årsagen til det er især krigen i Ukraine, og derefter det virkelig har taget fat, og den manglende forsyning fra Rusland, vores manglende ønske om at få gassen fra Rusland og olie også. Og det har taget gang i sådan en kædereaktion, som gør, at alle andre energiformer også er blevet dyrere, fordi man jo så søger hen til de andre energiformer, der er som alternativer. Og det er jo så både olie, biomassen og el i det hele taget til alt det, der kan bruges til. Udover krigen i Ukraine, så var der også allerede nogle andre ting i gang, og noget af det, der har været, det har været genoplukningen efter corona, som har sat pres på forsyningslinjerne, men også af nogle værmæssige ting, som gør, at Europa og Asien har haft nogle kolde vintre, og i Nordeuropa med lav regnmængder, som har medført, at de her vores vandlager i Skandinavien til vand,
vandkraftproduktion, at de har været lavet for lave, og det samme har også galt tid på, hvor der også har været lave regnmængder i forhold til det brug, der er til vandkraftproduktion. Men også for eksempel til køling af atomkraftværker, som har behov for at få køling fra floder, som så ikke har kunne levere helt den køling, de skulle. Og dertil så har atomkraftværker i Frankrig, halvdelen af deres atomkraftværker, også lukket ned på grund af vedligehold i øjeblikket. Og det er altså noget større vedligehold end normalt. Det svarer lidt til åbenbart vores boreplatform, der bliver lukket ned ind imellem et halvt til et helt år ad gangen for en større renovering. For lige at toppe den op, så har kolde vinter også været koblet med, at der har været lavt vindniveauer, og dermed også lavt vindproduktion, elproduktion fra vindkraft. Det betyder, at vi i Europa og i Danmark har fundet ud af og besluttet os for, at vi sammen vil stille efter at gøre noget. Og dels er der jo gjort et stort indsats for at få energi andre steder fra. Men noget af det, vi også er nødt til at gøre, det er at spare på energien. Og hvis vi kan spare 10-15% af vores samlede energiforbrug, og det gælder både i husholdninger og alle andre steder, så er vi der, hvor vi forventer at kunne nå igennem vinteren. Så. Og det er så det, jeg vil fortælle om her den kommende times tid, hvordan vi kan spare de 10-15%. Den gode nyhed er, at der faktisk er noget at gøre, og at allerede ved nogle af de enkelte tiltag, som handler om vores gode vaner og ændring af vores måske mindre gode vaner til gode vaner, at allerede der er vi faktisk tæt på at være i hus. En anden god nyhed er, at vi kan se, at den indsats, som både Danmark og en række andre lande i Europa gør for netop at spare på energien, at det virker, og vi kan se, at energiforbruget det ser ud til at falde, og måske endda mere end 10%. Men det skal vi også holde distancen hen over vinteren. Vores varmeforbrug, i det her tilfælde gasforbrug, det afhænger af flere ting. Det afhænger af nogle ting, som vi kan påvirke selv. Og det afhænger af nogle ting, som er sværere at påvirke, man kan påvirkes, og så afhænger det af noget, som ikke kan påvirkes. I sådan en bolig, en husstand, der er der de ting, vi kan påvirke. Det er for eksempel noget som vores vaner. Det, vi ikke kan påvirke, det er jo vejret. Det kan vi overhovedet ikke påvirke. Og så er der bygningen og den tilstand, som er nogenlunde givet fra starten af, men som vi kan gøre noget ved, men det afhænger af, hvilken type bygning det er, hvor meget det kan gøre, og det afhænger også af, hvad der måske allerede er gjort, så hvad vores økonomi er til det, og hvordan vores forhold i det hele taget er, hvor omfangsrigt det er, det man skal i gang med. Så antallet af beboere i en husstand og dem, der bor der, har betydning, hvis man er en husstand med teenager, der går i bad, måske adskillige gange om dagen, så bliver der selv sagt brugt meget energi til opvarmning af vand. Hvis man er ældre mennesker med et lavt stofskifte, har man også behov for mere varme, end hvis man er for eksempel nogle yngre, kraftige, altså forstået som muskuløse og kraftige mennesker med højt stofskifte, som kan gå rundt i kulde med uden skrontesokker og i t-shirt. Og dermed også sagt, at vaner fra husets beboere har rigtig meget at sige. En bolig, der har nogle kanapper og krummelurer og en indtaget mange kanter, der kan tage varme, vil have langt højere energiforbrug end for eksempel en regulært bygget to-etagers firkantet villa med en lav murareal i forhold til, hvor meget plads der er indenfor. Hvis man har gamle vinduer, etlag vinduer, nordvendte vinduer, så er man dårligere stillet, end hvis man har nye, moderne termoruder, der vender mod syd og samler solen ind, og selvfølgelig også mulighed for at lufte ud om sommeren, hvis det bliver for varmt. Og så er der ens varmeanlæg, hvilken type opvarmningsform man har, der har indflydelse på ens varmeforbrug og varmeregning. Og så også indstillingerne på varmeanlægget, som man dog kan gøre noget ved et vist opgang. Som nævnt, så er vi fra Spar Energi.dk, der er
Energistyrelsens website, og på spejlenergi.dk, der ligger en hel række af forskellige værktøjer, som man kan gå ind og kigge på. Og det er både hjælp til at få lavet energieffektivitetsforbedringer af sin bygning. Det er både opvarmning og det er el til apparater, lys, hvidevarer osv. Hvordan man kan spare på det. Der er også mulighed for at spare i højt 15%, måske endda 15-20% på ens elforbrug for en helt almindelig husstand. Men det ligger der alt sammen tips til dagen. Jeg vil i dag beskæftige mig med opvarmning. I forhold til opvarmning, der er det sådan, at som nævnt, så skal vi spare 10-15% af vores energiforbrug, for at vi kommer nogenlunde sikkert igennem vinteren, og ikke skal til at nedlukke nogle af de store virksomheder. Det gode er, at ved at spare ved hjælp af at ændre vores vaner og finde de gode vaner frem, så er der faktisk mulighed for at komme meget langt. Første råd her er for eksempel at sænke temperaturen 2 grader. Det er sådan, at hver gang man sænker temperaturen 1 grad, så sparer man omkring 5% af varmeforbruget eller af energiforbruget til opvarmning. Dermed også sagt, at hvis man sænker temperaturen 2 grader, så har man allerede der sparet 10% på energiforbruget til opvarmning. Nu er der jo også energiforbrug til andet end opvarmning, men det her, det er, der er vi allerede rigtig langt. Og det betyder for eksempel, at hvis man har sådan et standardhus på omkring 140 kvadratmeter, svarende til det, som vi så energipriserne på i et af de første slides på omkring 40-50.000 kroner, så er der små 5.000 kroner at spare på at sænke temperaturen 2 grader. En anden god idé, det er at sørge for, at ens radiatorer de kører så optimalt som muligt, og en del af det, det er at sikre, at de kører ens i de rum, som er forbundne. Altså hvis man har nogle rum, der er sammenhængende og med åben forbindelse imellem, så skal man sørge for, at termostaterne på radiatorerne står ens. Og man kan måske godt blive fristet til, at hvis man har et stort køkkenalrum og ved, at man plejer at sidde i det ene hjørne, når man sidder stille og skal hygge sig med en bog eller en iPad, men at man lader rundt i fuld aktivitet i den anden ende, når man laver mad og vasker op, så kan man godt blive fristet til at sige, at så nøjes jeg med at tænde for den åben for den radiator, der er lige præcis der, hvor jeg sidder stille. Og så sparer jeg jo nok, fordi så er de andre lukket. Problemet er, at det går stik modsat. Den radiator, der er tilbage, den vil forsøge at kompensere for de andre lukkede radiatorer, og det betyder, at den vil bruge mindst lige så meget varme, men den vil samtidig også sende varm vand ud i varmeanlægget, og det betyder, at der kommer dårligt afkølet vand ud til fyret. Og det er samme problem, hvis man har varmepumpe eller hvis man har fjernvarme, at der vil det ikke have dårligt afkølet vand ud, fordi det betyder, at fyret det kører dårligere og mindre effektivt. Der kan faktisk være op til 10% at tabe på det, fordi man ikke får gavn af den kondensering, som en moderne kondenserende gaskedel gør, at den hiver vanddampen ud af den energi, der er fra vanddampen i røggassen. Det næste, man kan, det er, at man kan gå sit hus igennem for utætheder. Og det er sådan, at utætheder typisk betyder tab på 10-15% af energien til opvarmning. Og det vil sige, at det er sådan et af de mellemstore, mindre til mellemstore steder, man taber energi. Men det gode ved utætheder er, at de er typisk rigtig billige og relativt lette at sætte, og det vil sige, at man for en lav penge kan få nogle gode og pæne energibesparelser. Et hus, det kan være udtæt rigtig mange gange, eller rigtig mange steder. Det kan være langs med gulvpaneler, det kan være langs med loftpaneler, det kan være omkring vinduer, i vinduesfugerne, dørfugerne, det kan være listerne, gummilisterne, vinduer og døre. Og med fuger, der mener jeg det, der er mellem mur og vindue, og med lister, der mener jeg altså der, hvor vinduerne og dørene åbner. Det kan også være for eksempel loftlemmen, der er udtæt. Det kan være omkring
en skorsten til en brændeovn, og det kan være en kattelem, der er, måske ikke er i brug længere, som kan, der kan man det sted lukke den og isolere den. En brevsprek, der ikke er i brug, kan også være en god idé at få lukket og isoleret. Så, og den måde, man finder ud af, om der er utætheder, det er for vinduer, vedkommende for eksempel, at man kan åbne vinduet, sætte et stykke papir i klemmen og lukke, når man lukker. Og hvis man kan hive det stykke papir ud, så ser det ud til, at der er utæt, og der er behov for nye gummilister. Eller måske nogle andre gummilister end den, der sidder der nu, hvis de er for små, hvis det er blevet skævt, vinduet er lidt skævt. Det kan man også godt kompensere lidt for. En anden mulighed er at gå rundt med enten et drivlys eller en lighter med levende flamme, og så en dag, hvor det blæser, og så se, om flammen blafrer alle de steder, den blafrer. Det er jo så sandsynligvis, fordi der kommer luft ind der, og fordi der er udsæt. Det, man kan gøre langs med panelerne, hvis man finder ud af, at der langs gulvpaneler eller loftpanel eller udsætheder, der kan man pille fejlisten af, måske endda også pille panelet af. Det sidste kræver så typisk, hvis det er gulvpaneler, lidt mere arbejde med at sparkle og sætte på plads igen. Og så give det en gummifuge, sådan en flydende gummifuge, som her deroppe og bliver til en elastisk gummifuge hele vejen rundt. Det betyder, at man ikke får det her kolde træk, når det blæser. Og det for eksempel for gulvene betyder det også, at man får varmere gulve og dermed varmere fødder, og dermed også vil opleve, at huset er blevet tættere. Men det betyder også noget andet. Det betyder også, at man ikke får luft ind igennem nogle bygningskonstruktioner, som ikke er beregnet til at få luft ind igennem. Ved at undgå at få den luft derigennem, så får man dels bedre indeklima. Der kommer ikke støv og måske endda skimmel ind fra nogle indimellem opfugtede bygningskonstruktioner eller en aldrig rengjort krybekælder for eksempel. Men man undgår også, at der omvendt kommer varm luft ud den anden vej, og varm luft inden for huset er altid fugtig luft. Og når det kommer ud og sætter og kommer ud i de her bygningskonstruktioner, som er kolde, så sætter fugten sig der, og det har bygningen ikke godt af. Så det er på rigtig mange måder en god idé at få tætnet alle de steder, hvor der skal være tæt, og der ikke skal være utætheder. Det betyder ikke, at vi skal stadigvæk sørge for, at der kommer noget frisk luft ind, men det skal bare være styret igennem vinduernes ventilationsspalter. De skal også stadigvæk være åbne, for eksempel af hensyn til hjemmeheden, når man tænder for den. En god ting er også lige at følge med, hvor meget varme man bruger, det vil sige aflæse varmeforbruget, som man kan se, at hvis det lige pludselig stikker af på et tidspunkt, hvor man egentlig ikke havde regnet med det, det er ikke blevet koldere, eller man ikke bruger mere energi på at gå i bad, så fordi man ikke har fået sin teenager hjem fra festival, eller hvad det nu kan være, så skal det ikke lige pludselig stikke af. Så. Man skal også sørge for at holde de rette temperaturer, ikke bare i huset, men også i varmtvandsbeholderen, og det betyder, at i varmtvandsbeholderen, der skal temperaturen være 55 grader. Hvis den bliver væsentligt over de 55 grader, især op omkring de 60, så begynder kanten at fælde ud, og det betyder, at så bliver det sværere for varmeanlægget, for kæden at varme brugsvand op, og der kommer jo en masse belægninger. Hvis den kommer lavere ned end de 55 grader, så er der risiko for, at der kommer legionellavækst. Vækst af legionellabakterier, som kan give legionærsyge, altså legionella lungebetændelse, som kan være ret farligt. Jeg bryder lige ind hurtigt med et par spørgsmål, Bjarke. Ja. Der bliver spurgt til det her med at gå huset igennem, som jo kan være en omfattende omgang på en af huset størrelse selvfølgelig, men om det kan betale sig, om det giver mening at få en fagperson ud for at lave den vurdering, eller om det er overflødigt i de fleste tilfælde. Det kommer an på, hvor færd man er på sine hænder, kan man sige. Og om man får det gjort. Man kan jo sige, at med de der 10-15%, der er hentet, så er det måske en tredje, og der kan man jo ikke hente det hele. Man kan måske hente halvdelen, så det er noget med et par tusind til tre om året, man kan spare på varmeregningen. Og så lidt mere måske, fordi huset også bliver mere komfortabelt, og man derfor også kan skrue lidt mere ned. Så, så,
Så det er jo så den ene side af regnestykket. Den anden side er det her med, at huset i det hele taget bliver rart og sundere ved det. Okay. En fagperson har jo den mulighed tit, at de har et termografikamera med, for eksempel, og de kan finde ud af at aflæse termografikameraet også, og det vil sige, at det er relativt hurtigt for dem at spotte, hvor der er noget. Så hvis man har en, eller måske har en, der skal derud i anden sammenhæng, det kan være, fordi man har nogle ting med nogle andre omstændigheder til at lave, så er det i hvert fald en rigtig god idé at få lavet den gennemgang. Så, men man kan nå rigtig langt ved at gøre det her selv. Okay. Og så et enkelt spørgsmål til indstillingen af termostaterne, radiatorerne, der bliver skrevet her. Vedkommende skal ikke være hjemme i mellem jul og nytår, og hvad er i så fald så ligesom, hvad skal man sige, den optimale indstilling? Det vil være en 16-17 grader. Og det er en god idé at skrue ned, når man ikke er der i en længere periode af gangen, så det kan godt betale sig. Og så et sidste spørgsmål. Erik spørger, kan I fortælle lidt om risikoen for skimmelsvamp? Ja, det kan jeg godt, og det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg kommer ind på det lidt senere også, fordi der vil jeg fortælle om udluftning. Men det er nemlig super relevant, fordi vi skal netop sikre, at der ikke kommer skimmelsvamp. Og ved at sænke temperaturen og måske lufte mindre ud, hvis det er det, man gør, så er der nemlig større risiko for skimmelsvamp. Der er også risiko for skimmelsvamp i et dårligt isoleret hus i det hele taget, fordi dårligt isolerede huse, de har typisk en masse kolde hjørner rundt omkring. Og kolde hjørner, det er også, selvom resten af huset måske er varmt, så er kolde hjørner typisk sådan et sted, der vil udfælde sig af fugt, og dermed så er der grobund for skimmel. Det gælder om at have frisk luft i passende mængder, for at kunne hive fugt ud af væggene, og det gælder også om at have et hus, der er så velisoleret som muligt, og det gælder så, altså som nævnt om, også at få, ikke at få den der varme, fugtige luft ind igennem alle mulige ravner i bygningskonstruktionen, hvor man ikke vil have det, og hvor der så ligger på risiko for skimmel. Det betyder ikke, altså et gammelt hus, der er utæt, der siger man tit, det er et hus, der kan ånde, men det kan altså også være et hus, som kan lave skimmel rigtig mange steder, og hvor man får det ind i huset. Okay, og han følger faktisk op her hurtigt, altså om det giver mening ligesom at lukke rum af, altså uden opvarmning? Ja, det giver faktisk rigtig god mening. Det vil jeg faktisk også komme ind på, så det, ja, det kan vi lige tage. Ja, det er nogle rigtig gode spørgsmål. Så. Inden vi når dertil, der bliver jeg også, der skal vi også tale om vand, fordi vand er også energi. Og vand er energi, fordi det koster energi at producere vand og transportere det rundt. Det bliver transporteret enormt meget rundt. Og derfor så koster vand 70-80 kroner per kubikmeter. Men det koster også energi at varme op, og det koster dobbelt så meget energi eller mere end det at varme vand op, som det koster at transportere. Det vil sige, at hvis man, når man varmer vandet op, så i stedet for de der 70-80 kroner, så er det snarere det tredobbelte, når man har gasvarme, det koster for en kubikmeter varmt vand i forhold til en kubikmeter koldt vand. Så vand er energi, og det kan rigtig godt betale sig at spare på vandet også. Også energimæssigt, ikke bare på grund af vandregningen, som jo også er selvfølgelig vigtig en del af det store billede. Man kan starte med at finde ud af, om der er grundlag for, at man sparer. Så kan man forholde sig til tommelfingerreglen med, hvad en gennemsnitsperson og en gennemsnitshusholdning bruger. Og det er sådan typisk, at hvis man er enlig, så vil man bruge omkring 40 kubikmeter vand cirka. Hvis man er flere i en husstand, vil man bruge omkring 30 kubikmeter vand per husstand per år. Så hvis man ligger deroppe omkring eller væsentligt over, så er der meget, der tyder på, at man har mulighed for at skære kraftigt ned på både sin vandregning, men dermed også sin varmeregning typisk. Et helt banalt råd, det er at tage kortere bade. Hvis man er en familie på 4, som tager bad hver dag, og så kan skære 2 minutter af badet, så kan man spare omkring 6.000 kroner om året, typisk med et naturligt fyr. Hvis man derudover også sørger for at få sparebruser på, i stedet for en ikke sparebruser, så kan man skære halvdelen af vandregningen til brus.
En smartbruser fungerer på den måde, at der bliver blandet luft i, og det betyder, at man vil føle, at man får vand nok og kan vaske sig sæben af osv., og kan mærke en ordentlig vandstråle, men det bruger altså kun halvt så meget. Og det er samme princip, der gælder for en palator, som sidder på rigtig mange vandhaner, hvor der også bliver blandet vand i, og som tilsvarende også sparer luft, men det er sådan lidt mere normalt. Derudover så er der også det, der hedder en vandhane eller en vandbegrænser, som typisk kan sættes på for at stoppe, at man åbner helt op for det fulde flow, hvis man har nogle steder, hvor der egentlig ikke er behov for det. Så nogle andre steder kan det måske give sine i hverdagen i køkkenet, hvor man kan have behov for hurtigt at kunne fylde ting. Men hvis man har nogle vandhaner, der kan give enormt meget vand, hvor man egentlig ikke har brug for det, kan det være en god idé også at sætte en vandbegrænser i. Så kommer vi til det her med at spare på udluftning uden, eller spare på energien uden at risikere at få skimmelsvamp. Man skal nemlig sørge for at lufte grundigt ud af skimmel i gang om dagen, og det gør man bedst ved at have gennemtræk i en 5 minutter, afhængig af om det blæser eller ikke. Og når der er blevet koldt, i hvert fald om vinteren, så er det jo så fordi, der er blevet skiftet ud i luften, og så kan man godt lukke igen. Man skal ikke gøre det, at man lader det stå længere tid, det hjælper ikke. Så betyder det bare, at bygningskonstruktionerne bliver koldet, og så det kræver energi at varme op. Og samtidig med det, så vil det også være der, at fugten sætter sig, hvis der er noget ret fugt, når luften begynder at blive varmet op igen. Så er det meget bedre at varme luften op kun, og ikke også bygningskonstruktionen. Og man skal heller ikke lade vinduerne stå på klem sådan hele tiden. Det kan man måske have behov for, hvis man sidder i et lille værelse og arbejder for eksempel. Men ellers så er det ikke det, man skal. Så er det bedre at lufte ud i ordentligt. Så er der det her med at lukke døren og til de varme rum og at lukke ned for varmen i nogle rum. Det kan være en rigtig god idé at skrue ned for varmen i rum, man ikke bruger. Altså, det kan også være i rummet på et klassisk sted, hvor mange vil have lavere temperatur. Det er her i soveværelset. Men det kan også være rum, der bliver brugt til opbevaring eller måske gæsteværelse. Man skal bare sørge for, at der bliver luftet ud, og at der er lukket ind til de andre rum, som er varmere, og til de dele af huset, som er varmere. Og det er simpelthen fordi, det kolde rum, hvis der er åbent fra varme rum ind til kolde rum, så vil det kolde rum virke som sådan en form for en fugtfælde eller en affugter, og vil suge alt den varme luft ind og hive fugt ud i væggene eller vinduet langs kanterne, og så sende kold luft ud i resten af huset, som er blevet tør. Og det giver skimmelsvamp i det rum. Og det er altså omkring en 18 grader, man kan skrue ned for. Og nu var spørgsmålet før, hvad man kan skrue ned på, når man er bortrejst. Og her der står der så 18, og jeg sagde 16-17 grader. Men man skal i hvert fald passe på ikke at skrue for langt ned, fordi så er det også der risiko for skimmel. Derudover så lidt banalt tip, som os, der er vokset op i 70'erne, kendte til, det er at trække gardinerne fra, når solen skinner om dagen, og for om natten, når det er koldt. Og det giver især mening, hvis man har enten dårlige vinduer, eller hvis man har nogle ældre termovinduer. Nyere termovinduer giver det også mening for, men ikke lige så meget, fordi de har lav energiglas, og der er varme kanter på sådan nogen, så det er ikke helt så meget, man vinder ved det, men det giver stadigvæk god mening. Men til gengæld kan man sige, at hvis man ikke får trukket fra igen, for sådan et moderne termovindue, så er det måske ikke det store, man sparer ved det, fordi man så går glip af varmetilskuddet. Det næste, jeg kommer til at tale om, det er varmeanlægget og optimering af det. Og før vi starter på det, eller som oplæg til det, så vil jeg lige gennemgå, hvordan et varmeanlæg egentlig fungerer. Og de fleste har jo nok en idé om det, men nogle gange så er det meget godt lige at få tingene sat på plads. Så der er selvfølgelig en kedel, så brænder noget naturgas af, og varmen fra det kommer ud, bliver overført til en varmeveksler, som sender det videre til vandbeholdere og det varmebrugsvand, og til varmesystemet. Varmesystemet
Der er så en cirkulationspumpe, som sørger for at transportere det varme vand rundt og det kolde vand tilbage til kedlen, så det bliver varmet op igen. Ude i varmesystemet, der er nogle radiatorer, nogle gulvvarme, og så sidder der nogle termostatventiler på radiatorerne. Når der er varmt nok, så lukker termostatventilerne, og pumpen, den vil typisk, hvis det er en ældre pumpe, så vil den stå på fuld kraft og køre vandet rundt alligevel. Når det er koldt, så åbner termostatventilerne igen, så der kommer varmt vand ind i radiatorerne. Det her med, at denne her cirkulationspumpe, den står og kører hele tiden, for nogle pumpers vedkommende, betyder, at den bruger rigtig meget energi, el-energi på elregningen. Og man kan måske, nogen vil måske have, synes de har været alt igennem, og har købt de bedste højenergiklasse, eller lavenergiretter, altså højeffektive hvidevarer, har kommet LED ind alle steder, og alligevel oplever, at de har en høj elregning. Det kan være, fordi de har en gammel cirkulationspumpe siddende, som måske endda ikke engang bliver slukket om sommeren. Det er sådan lidt en skjult elforbruger, den her skjulte energisluger, sådan en cirkulationspumpe, som man ikke rigtig er opmærksom på. Den sidder godt gemt inde, hvis den er fyret, eller inde i fyret måske endda, og kører bare stille og roligt, og den kører i overvis. En moderne cirkulationspumpe, den gør det, at den skruer ned for vandstrømmen, når der bliver lukket ude i anlægget, og samtidig har den også en mere effektiv motor. Det betyder altså, at den bruger en femtedel af, hvad en gammeldags cirkulationspumpe gør. Og gammeldags, det er bare en pumpe, der typisk er omkring 10 år ældre. Det kan godt betale sig at skifte sådan en med en ny moderne pumpe. Det er en af de få elmaskiner eller elgenstande, som elapparater, som det kan betale sig at skifte, selvom den egentlig er fuldt funktionsdygtig og velfungerende. Netop fordi der er så stor forskel på, hvor meget strøm den bruger for en ny og en gammel. En ting mere, nu nævnte jeg det her med kondenseringen. Altså som man kan se, så er der en skorsten på med det, der hedder et balanceret aftræk på det her anlæg. Og det er sådan et dobbeltrør, hvor der kommer kold luft ind udefra og i det ene rør og varm luft eller røggasretter i det andet. Røggassen den indeholder dels nogle forbrændingsgasser med noget sod og noget forskellige andre ting. Og så kan det også indeholde vanddamp, fordi det er en del af forbrændingsprocessen, når der kommer vanddamp ud. Det vanddamp, det ved de fleste, at det koster rigtig meget energi at koge vand. Og det gør det også, selvom det bliver brændt af, så er der rigtig meget energi bundet i det vanddamp. Og derfor så har man moderne gaskedler, der kondenserer, det vil sige udfælder vanddampen og hiver varmen ud fra energien ud fra vanddampen ved at lave den op til vand. Og det er det, jeg nævnte med, at hvis man sender alt for varmt vand tilbage til kedlen, så køler kedlen dårligt ned, og så kan den ikke lave den her kondenseringsfunktion. Og det er altså en 10% af effektivitet, der bliver tabt der. Når man så, nu har vi styr på anlægget, og det man så kan gøre, det er for det første at sørge for, at det er serviceret optimalt. Det skal være en gang per andet år. Og det næste, det er så at tjekke, om der er vand nok på det, der skal være det tryk, som er anbefalet for anlægget. Det vil typisk være til at se på, der sidder sådan en trykmåler, nanometer ude på anlægget, som man kan se det på. Og hvis ikke der er, så skal der fyldes vand på. Der skal heller ikke være luft i anlægget, det kan man høre, hvis det klukker. Og det vil man simpelthen kunne få ud ved at dreje på, åbne på de små udluftningsventiler, som sidder på alle radiatorer. Så mange anlæg, de fleste moderne anlæg, de har en automatisk udlufter, og så er det som regel ikke et problem. Endelig så skal vi være sikre på, at termostatventilerne virker. En ting er, at vi prøver på at stille dem ens, men hvis nu de alligevel ikke fungerer ordentligt, hvis de er for langsomme til at skrue op, så har vi måske en tendens til at skrue højere op, fordi der går for lang tid, før der er varmt, og vi tror, at de ikke virker, eller at der ikke er varme nok på. Eller hvis omvendt, hvis det bliver for varmt, og de så ikke skruer ned igen, så er der også problemer. Så på en anden omstændighed giver det for højt varmeforbrug. Så
Det man kan gøre, det er, at man kan tjekke dem for at se, om de virker optimalt, og det vil sige, at de skruer op og ned hurtigt, så hurtigt som de bør gøre. Det kan man gøre ved at åbne helt op, og så tjekke efter en times tid, om hele varmefladen er varm, og så derefter lukke helt i, og tjekke igen efter en times tid, om hele fladen er blevet kølig, og den bliver sikkert, den bliver kold, men i hvert fald kølig, og specielt, at indløbet ikke er varmt stadigvæk, men at det er kølet ned indløbet til radiatoren. For at de kan virke, de der termostater, hvis det viser sig, at de er gode, så ja, hvis ikke de er gode, så er det så, betyder det, at de skal udskiftes. Men hvis, når man har konstateret, at de virker, så skal man selvfølgelig også sørge for, at de har optimale arbejdsvilkår, og det vil jo sige, at de skal kunne måle temperaturen i rummet, de skal ikke være delt til, de skal ikke være bag gardiner, radiatorerne skal i hele taget ikke stå med møblerne tæt op af sig foran sig. I fyrrummet, som nævnt, så har de fleste gasfyr i dag en skorsten med balanceret aftræk, hvor der kommer med sådan en dobbelt skorsten. Men der er stadigvæk enkelte kedler rundt omkring, som har åben forbrænding, hvor de suger luft ind fra fyrrummet. I det tilfælde, så skal man være sikker på, at der ikke er tilstoppet foran eller spærret foran, så luften ikke kan komme til. Så, og det samme gælder selvfølgelig sådan set for skorstenen. Den skal jo selvfølgelig også være åben. Der må ikke være fuglereder i, eller hvad det nu kan være. Men det står uden på huset, man kan se det. Hvis man oplever, at der er dårlig lugt, sådan røglugt, eller noget kvalmende lugt og fugt i fyrrummet, så kan det være et tegn på, at der er et problem, og at man skal have fat på en VVS-installatør. Måske er det bare det her med, at det kan se foran luftindtaget. Moderne anlæg, de har også typisk en automatik, der regulerer vandtemperaturen ud til husets varmeanlæg ved hjælp af en vejrkompensering. Altså der kompenserer for koldt vejr. Så de har en termoføler og måske endda en vindmåler udenfor, og dermed indretter varmesystemet efter det. Så, ellers så kan man selv gå og skrue lidt op og ned. Noget af det, man også kan gøre, det er, og det gælder sådan set også, selvom der er vejrkompensering på, det er, at man kan ændre på varmekurven, sådan så den passer. Fordi varmekurven, den siger noget om, hvor meget varme, der bliver sendt ud i anlægget, hvor høj temperatur der er, afhængig af, hvilken temperatur det vand, der kommer tilbage, har. Og hvilken temperatur, der er udenfor. Der kan man skrue op og ned på den, hvis man er lidt færd og kan læse en brugervejledning, eller kan få hjælp fra nettet, eller måske endda få hjælp fra en installatør til det, eller leverandøren. Og den måde, man kan gøre det på, det er ved at åbne termostaterne cirka 3/4, og så prøve at skrue ned for varmeanlægget en kold dag, måske en kold blæsende dag. Altså varmeanlægget, det vil sige skrue ned for fyret en kold blæsende dag, og så se, hvornår der begynder at blive koldt. Og når man så har fundet det punkt, så skruer man lidt op igen. Og man kan se, om fyret står rigtigt på den måde, at, eller fornemme det i hvert fald på den måde, at hvis ikke det kan levere varme nok, så står det for lavt. Som regel så vil en VVS-installatør sørge for, at det kan levere varme nok mindst, og det vil sige ofte i fleste tilfælde, der står fyret noget varmere, end der egentlig er behov for. Så det kan man nogle gange konstatere ved, at fyret det står og tænder og slukker meget ofte, selv når det måske er lidt halvkoldt. Hurtigt spørgsmål. Ja? Nu kommer der jo faktisk, står der sommerdrift her, der bliver faktisk lige stillet et spørgsmål angående sommerhuse. Om du kan sige noget om, hvordan man skal forholde sig til et sommerhus, som bliver brugt cirka en weekend om måneden i vinterhalvåret. Skal man slukke for vandbeholderen i sommerhuset, der skruer ned for eksempel til 15 grader, når man er væk? Ja, altså det er sådan et grænsetilfælde. Normalt, når man ikke bruger det, så skal der bare slukkes, og vandbeholderen skal tømmes. Og der er jo nogen, der gør det, at de måske fordi de har nogle ting stående, der ikke kan tåle frost, eller får slidt for at tømme ud. Så sætter en frostsikring på, har en varmepumpe, der sørger for, man skal ikke varme højere op end 8 grader.
varmtvandsbeholder, end det er en dårlig idé at have den stående på 15 grader for eksempel. Der er det bedre, at omgivelserne udenom holder, ja, 8 grader. Okay. Og det er fordi ved 15 grader, der begynder vi at være der, hvor der godt kan være noget bakterievækst. Okay. Så, tak for det. Men det er en god idé at skrue ned for den i øvrigt, så når det kun er en gang om måneden. Og også fordi selvom der er 55 grader i, så er der faktisk nogle bakterier, der godt kan lide, hvis de får tid nok, og det er stillestående vand, så kan de godt vokse på de temperaturer også. Okay. Fantastisk. Tak. Så i forhold til nu at komme lidt væk fra selve de gode vaner og drift og indstillinger, så kommer vi nu over i sådan de lidt mere indgribende ting, man kan gøre. Ligesom det her med at tætne, så er isoleringen af varmerør og af varmvandsrør, altså varmerør til varmeanlægget og varmvandsrør til brugsvand, det er en rigtig god idé, og også et billigt tiltag, som betaler sig hjem og er let at gøre for i de fleste tilfælde, med mindre rørene er skjult i krybekælder. Men hvis det er en høj krybekælder, eller en kælder, eller bryggers, en skunk, man kan komme til, så skal de være isoleret, og det bør være mindst 40 mm, at de er isoleret med. Hvis man har nogle gamle rør fra 60'erne eller måske op til 72, så kan det være isoleret med asbestisolering. Og det er ikke noget, man skal rode med. Det er farligt, og det skal der være en professionel til. Og det kan jo ikke være en rigtig god idé at få det væk, selvom det er dyrt at få en professionel på, fordi det vil være have en alder nu på et tid, hvor de begynder at smuldre og gå i stykker. Efter alt sandsynlighed. Så længe man ikke rører ved dem, og der ikke er noget galt med dem, er der ikke som sådan noget problem. Men lige så snart man begynder at røre ved dem, eller kommer til at banke ind i dem med et eller andet skulder, eller vaskekog, eller hvad det nu kan være, så begynder der at være problemer. For varmvandsrørernes vedkommende, der er der den ekstra gevinst, at man får hurtigere varmt vand ud, der hvor man skal bruge det, og dermed spare på det varme vand, og samtidig så er der mindre risiko for, at der står noget varmt, sådan lunkent vand, og har den perfekte temperatur til legionella og andre bakterievækster. Her, der har jeg så sådan en fin tegning over, hvad man kan kigge på sit hus, her op til vinteren, og også på lidt længere sigt, og som man kan se, så er der det her med service, det har vi været igennem. Vi har også kigget på tækningslisterne, og vi har været igennem, hvordan man tjekker sit varmeanlæg og radiatorer og isolering af varmrørene. Det næste, vi så kommer til, det er dels sådan de nu efterhånden større og større isoleringsarbejder af loft og af mure, og jeg vil også lige komme ind på vinduer, og så til sidst om supplerende varme, hvis man, hvor der også er nogle muligheder, når man har gasfyr, og man måske går og venter på noget andet, eller man gerne vil have en lavere varmeregning, indtil man skifter til noget andet. Det er sådan, at cirka en 20-25% af varmetabet fra en bygning, det kommer ud igennem væggene, og de samme, i cirka samme omfang, det kommer i en gennemsnitsbygning ud igennem vinduerne. En 25-40% kommer op igennem loftet, altså typisk omkring 25%. Og så er der en 10-15% ud igennem de her utætheder, som nævnt, og en 10-15% ned igennem gulvet. Dermed også sagt, at så kan man næsten se, hvor de store gevinster er, hvor man skal starte, hvis man skal prioritere sin indsats. Det er også det, som denne her liste afspejler med, hvor meget der er at spare på forskellige tiltag. Som man kan se her, det er så i tilfælde af en uisoleret hulmur, som kan fyldes op med 125-30 mm isolering. Det er ikke altid, der er så meget at gøre med i en uisoleret i en hulmur. Nogle gange er det måske kun 75 mm, men det har også ret. I det her tilfælde, der sparer man omkring 10.000 om året for et 140 kvadratmeters hus, der er opvarmet med gasfyr. Hvis man efterisolerer sit loft, som i forvejen har 100 mm isolering, og så lægger op til 400 mm isolering, som er det, der bliver anbefalet i dag, så, og i øvrigt også skal være i bygningsreglementet for nye huse,
så er det også omkring de 10.000, man kan spare. Så er der de her 10-15%, som jeg nævnte med gulvet, og der sparer man kun en omkring 4.000 ved at efterisolere der, og det er samtidig en meget dyr operation, med mindre man kan komme til gulvet nedefra, fordi man har en høj krybekælder, så er det en rigtig god idé at få gjort. Det kan også være en god idé at få gjort ellers, fordi udover at man sparer den sådan, teoretiske varmebesparelse på de her 4.000 kroner fra mindre varmetab, så er der også noget andet, at kolde gulve gør, at man har en tendens til at skrue op for varmen, så måske er det i virkeligheden lidt mere, man kan vinde der. Og man får i hvert fald også et behageligere hus og behageligere gulv, som det er rart at opholde sig i. En anden ting, man skal være opmærksom på, det er, at selvom det her så er en ekstra ting, som ikke står på listen, det er sådan noget som vinduer. Det er også en måske noget 10.000. Hvis man har et glas i hvert fald, så er det hurtigt 10.000 kroner, der også er sparet der. Det har de færreste jo, men der er stadigvæk hus rundt omkring, der har et glas. Det er typisk, fordi man har nogle gamle flotte vinduer med måske sprosser i. I det tilfælde, der kan man også tilføje koblede vinduer eller forsatsruder, som både findes som termoruder og med moderne termoruder, og også som etlags, men stadigvæk etlags energiglas, det vil sige med samme type af belægning, varmeskyende belægning på, som sikrer, at varmen ikke kommer ud i huset, som moderne termoruder også har. Det her med terrændækket, der kan det godt være en god idé at gøre, selvom det er en dyr omgang. Og det er fordi, at når man går i gang med at renovere gulvet, så skal man sikre, at man får renoveret det op til så tæt på, som muligt på moderne standarder. Og det er jo fordi, når først man har gjort det, så er det noget, der ligger der de næste 20, 30, måske 40 år. Man får aldrig rørt ved det igen, og i al den tid, man ellers bor i sit hus, så vil man gå og ærge sig over, at man ikke fik ordnet de gulve. Og når der er over så mange år, så tænker det sig også hjemme i længden. Den andet er så i det hele taget, at når man griber ind i en bygningskonstruktion, så er det en rigtig god idé at sørge for, at den bliver lavet ordentligt efter dagens standard. Og det er egentlig også et krav i bygningsreglementet, at man gør det. Fordi når man har fat i bygningskonstruktion igen, ligesom med gulvet, det er ikke noget, sandsynligvis ikke noget, man kommer til at røre ved igen. Og så kan man lige så godt gøre det ordentligt, og så sikre sig mod risikoen for skimmelsvampe, og sikre, at man får en lavere varmeregning og et behageligere hus. Der er en række forskellige beregnere, som kan vise, hvor meget man kan spare ved at gøre de forskellige ting. Og det her det er så et eksempel på en beregner. Det her tilfælde altså gulv, efterisolering af gulv, eller renovering af gulv. Hvor man starter med et gulv, med, som vi kan huske, kan man ikke lige se her, jeg mener, det er 50 mm isolering, og går over til en bedre konstruktion med 200 mm isolering, og så med gulvvarmen. Og der vil man kunne spare omkring små 4.000 om året for de her 140 kvadratmeter, som står opvarmet naturgas. I de fleste tilfælde vil man nok gå efter yderligere isolering end de 200, men det kan fx være i tilfælde, at man har en lav krybekælder og ikke vil banke klaplæder nedenunder op af det betonlæg, der ligger nedenunder. Det er en mulighed. Men der er en hel masse forskellige beregninger, som man kan bruge til at se, hvor der er meget at spare i ens eget tilfælde, eller hvor meget der i det hele taget er at spare ved at gå til forskellige grader af yderligheder. Det næste. Man kan en sidste bemærkning, jeg går lige tilbage her i forhold til det med at renovere, det er, at som jeg har nævnt et par gange, altså et velisoleret hus er jo ikke kun et hus med lavt varmeforbrug, det er også et hus, der behageligt at opholde sig i. Men det er også et mere værdifuldt hus, så hvis man skal sælge det på et tidspunkt, skal det også betale sig at gøre nogle ting og have gjort nogle ting, og specielt have sikret sig de ting, man har gjort ordentligt. Fordi hver gang der er lavet undersøgelser, det er nogle år siden efterhånden, som viste, at et hus, der er en energiklasse bedre, typisk er mindst 50.000 mere værd, og i dyre boliger, dyre områder, er det noget mere end 50.000, og i dag er det typisk også en del mere end 50.000 per energiklasse, det springer. Og samtidig så bliver de også lettere at sælge
I forhold til det næste, det er så at kigge på opvarmningsformen, og hvis man har naturgas, så er der nok rigtig mange, der vil overveje, om ikke det kunne tidligere skifte til noget andet. Altså, rigtig mange går nok også og venter på det her brev fra kommunen, om hvad der er muligheder for fjernvarme. Fordi som udgangspunkt, der er fjernvarme nummer et, hvis det er en mulighed. Dels er det med de typisk laveste investeringsomkostninger, og dels så har det også typisk den laveste, eller i hvert fald tæt på laveste, varmepris. Og samtidig er det en varmeform med få komplikationer. Så det kan nok godt betale sig lige at vente, før man beslutter, hvad man vil gøre. Det sagt, så er der en beregner, hvor man kan taste sin egen adresse ind, og så den hedder Ny Varme, og den går simpelthen ned og hiver data ud af BVR-registret, vores allesammens fælles bygnings- og boligregister. Og i det her tilfælde, så har vi så fundet ud af, at det her hus på Energivej 5, det er et hus på 156 kvadratmeter, og det har også, ved også, hvor gammelt det er, lad os sige, det er fra 1977, og det bliver opvarmet med naturgas, og at det har et beregnet varmeforbrug på små 3.000 kubikmeter per år. Der kan man så selv gøre det, at man supplerer op med de informationer, som man kender. Hvis det nu er lavere eller højere varmeforbrug, kan man rette op med det, hvis man har brændeovn med et bestemt antal kilo brænde, man bruger om året, kan man også føde det ind i beregneren. Og på den baggrund, så kommer der nogle forslag til, hvad man kan gøre. Hvis der er fjernvarme i området, så vil man få at vide, at man kan spare i det her tilfælde 25.500 kroner ved at skifte til fjernvarme, cirka. Alt andet lige og så videre, og med en forventet investering på i det her tilfælde 23.000. Det er nogle data, som afhænger af, hvad der er blevet indberettet fra fjernvarmeselskabet til den her database, som det bliver trukket ud fra. Så det er ikke alle steder, man kan få det vide, så derfor så kan det også være, at man for eksempel får den her besked, så vi kender ikke prisen, kontakt til et lokale fjernvarmeselskab. Det man også kan bemærke, det er, at så står der også sådan et par tips til, hvad det kræver. Det kræver, at man har et anlæg med vandbårne radiatorer eller gulvvarme, som jo også er vandbårne, medmindre det er elvarme, guld, så hjælper det ikke. Og hvis man har elvarme, så betyder det, at man skal have ændret sit varmeanlæg, men ikke fleste her i aften med naturgas. Hvis man er i et område, hvor der ikke er udsigt til naturgas, og det kan være, fordi kommunen ikke har fået det registreret endnu, hvis der er en varmeplan på vej, som siger noget om det, så ligger det ikke, at det er blevet registreret endnu. Så igen, det kan lige betale sig at vente, så man får det brev med en mere præcis information om, hvad der skal ske i ens område. Men i det tilfælde, hvor der ikke er registreret, at der er fjernvarme eller fjernvarme på vej, så vil der komme sådan et batteri af valgmuligheder, og der vil man kunne se, at man kan spare en i det her tilfælde 46.700 kroner cirka på at gå over til jordvarme, 42.500 ved luft-til-luft-varmepumpe, og så 34.000 på det, der hedder en luft-til-vand-varmepumpe, som er lejet eller på leasingordning, abonnementsordning. Og det er så to forskellige måder, man kan have varmepumpe på. Den ene er, at man ejer den selv, og den anden er, at man kan få den på abonnement. Sidst er dyre, man kræver til gengæld mindre investering. Og det kommer vi også ind på senere. Så det, man også kan bemærke, det er jo så, altså, som nævnt, at der er mere at spare på jordvarme, og der er til gengæld også, der står nemlig de også, ligesom for fjernvarme, står der nogle tips nedenunder, og nogle ting, man skal være opmærksom på. Det er en højere investering, større, det er et dyrere anlæg i jordvarmeanlæg end en luft-til-vand-varmepumpe. Og også, at jordvarme, det kræver, at der er noget grund, man kan lægge jordvarmeslanger ned i. I det her tilfælde står der for eksempel 300 kvadratmeter grund. Det kræver også, at for luft-til-vand-varmepumpe, der kræver, at der er plads til en udedel. Det vil sige, at den skal kunne stå et sted, hvor den ikke generer de nærmeste naboer og en selv. For begge vedkommende,
der vil man også se, at der bliver anbefalet, at man bruger en såkaldt VE-installatør, installatør, der er uddannet til at til vedvarende energiinstallationer, så, og det kommer jeg ind på. Jeg nævnte det her med varmepumpe på abonnement. Det er fordi, der er en støtteordning til nogle firmaer, som energitjeneste udbyder, tilbyder at fjerne ens gasfyr. Det får de penge for at gøre. Og så til gengæld sætte en varmepumpe op, som man lejer. Og så man lejer den på den måde, at man betaler for den varme, man får fra varmepumpen. Det vil sige, det er firmaet, der er ansvarlig for, at den kører ordentligt. Og om den har en høj eller dårlig effektivitet, det er egentlig deres hovedpine. Fordi det har ikke indflydelse på den varmepris, i hvert fald ikke direkte, som man skal betale for det. Det er også firmaet, der sørger for alt papirarbejdet og få hævet den lave elafgift hjem, som der er på varmepumpe. Og få gavn af den også samtidig. Ja, skal reparere, hvis der er noget, der skal repareres og servicere osv. osv. Så det er en mulighed, hvis man går og venter på fjernvarme og gerne vil af med sit naturgas, og der er nogle år ude i fremtiden, men at man ikke har lyst til at slippe det fulde beløb for en varmepumpe. Og det kan også være en mulighed, hvis man måske ikke har råd til at slippe det fulde beløb, men man gerne vil væk fra naturgassen, så man kunne se på slidet før her, så er det jo en stadigvæk en noget lavere varmepris, der kommer ud af det end ved naturgas. En ting, jeg ikke fik sagt i øvrigt, det er, at den her forventede investering, det er baseret på nogle data, som er fra sidste år, og det vil sige, at i øjeblikket, der varierer varmepumpepriserne rigtig meget, og der kan man godt med meget stor sandsynlighed komme ud, for at det er betydeligt større end det her, måske 20-30% større. Men man kan også være heldig. Ja, når man bruger den her... Ja. Så afbryder jeg lige helt kort, Bjarke, fordi vi har fået et spørgsmål til netop det, du taler om her, og det er sådan lidt mere konkret. Spørgsmålet lyder, hvad vil du gøre, hvis du fik lavet fjernvarme om 4 år, skiftet til varmepumpe nu, altså når det er muligt at få et anlæg, eller købe et lille supplerende luft-til-luft-anlæg, som kan klare noget af udgiften, indtil fjernvarmen kommer. Og det var netop noget af det, du var inde på her, ikke? Ja, lige præcis. Altså lige præcis 4 år, det er lige det der grænsetilfælde, hvor man hvor det kan betale sig at regne rigtig nøje på det. Hvis vi nu går tilbage her, så kan man jo se, at på 4 år, der vil man i det her tilfælde kunne spare 4 gange 34.000. Så det er omkring 120.000, og det kan jo godt betale en hel del hjemme. Men det kan jo også være, at der er nogle andre forhold, som gør, at det ikke helt kan betale sig alligevel. Man skal jo også regne med, at fra de 120.000, der skal så trækkes, at der er et installationsgebyr, og der er også et nedtagningsgebyr, og det er måske 20-30.000 hver gang, og så vil de pludselig med på det halve. Stadigvæk penge, som kan være værd at tage med. Så. Men der er også alternativer, for eksempel luft-luftvarmepumpe, som det vil jeg også lige komme ind på senere. Så, og nu hvor vi er ved de her varmepumper, så vil jeg lige gå ind på, hvad en varmepumpe er. En varmepumpe, det er nemlig et omvendt køleskab, hvor man har placeret den kolde del udenfor. Altså, det vil sige, i stedet for at hive varmen ud af rummet, af kølerummet, så hiver vi varmen ud af omgivelserne, og tænder det ind i huset. Og en luft-vand-varmepumpe, den gør det på den måde, at den hiver en helt masse luft. Den har en stor blæser, som hiver en masse luft ind til en kompressor, et udedel, som suger varmen ud. Man tænder noget kold væske ud i den der kolde luft, som altså væsken er endnu koldere end luften udenom, og suger den ind varm. Det vil sige, den er måske 10 grader varm, hvis det er sådan en dag, som for nogle dage siden, 4 grader vil den så være i dag. Og den bliver så kølet ved, at man hiver varmen ud af den inde i varmepumpen indenfor. Det er fuldstændig samme princip for jordvarmepumpen, men i stedet for, at man hiver varmen ud af noget luft, så hiver man det ud af noget væske, som kører rundt i nogle slanger ude i ens græsplæne. Så det vil sige, at man får ikke lunken, men i hvert fald opvarmet vand på en 8-10 grader ind i varmepumpen. Så bliver det kølet ned, og varmen hævet ud og sendt ind i varmeanlægget.
og til brugsvand, og så det kolde væske bliver sendt ud i græsplænen igen, og så stiller roligt varmet op over de næste 100-200 meter varmeledninger, varmeslanger, eller køleslanger. Det betyder så også, at der skal være plads til de her slanger, og typisk så er det en tommelfingerregel er, at man skal bruge 2,5-3 gange så meget plads i areal, som man har boligareal. Det er jo så et tal, der varierer, fordi hvis man har et hus, som er dårligt isoleret, og dermed har et højt varmebehov, så skal det være større, det område, og hvis man har et lavere varmebehov, et velisoleret hus, så skal det være mindre, og dermed bliver installationen også billigere. Samtidig så varierer det også lidt med, hvilken type grund man har. Altså hvis det er en skyggefuld grund, skal det også være større. Hvis det er sandjord, tør sandjord, skal det være større. Omvendt, hvis det er en god, fugtig muljord, som har god varmeledningsevne, så kan det være så det gode forhold og solbeskin og så videre. Og det vil en installatør i det hele taget, der har den på varmepumpe, hvor vi kunne komme med det rigtige tilbud på det. Det er som nævnt en relativt stor investering. Det kan godt være op mod et par 100.000, måske endda mere, hvis det er. Så dermed også sagt, at til gengæld er det så også den billigste løsning i forhold til varmeprisen, hvis man har et højt varmebehov. Og dermed også sagt, at det er typisk de bygninger, som har et lidt større varmebehov, lidt større bygninger også, der er egnet til varmepumper, eller hvor det er den optimale løsning til jordvarmepumper. Der er også et tredje alternativ, som er de lodrette boringer, hvor man borer et par hundrede meter ned i jorden, og det kan man ikke gøre i de områder, hvor der er grundvand, men hvis der ikke er grundvand så kan man få tilladelse til det fra kommunen. Og det er så en endnu mere stabil varmekilde, og endnu mere økonomisk, når først er etableret. Det er også i det hele taget, altså jordvarme er en meget simpel varmeform med meget stabil varmeform. Det er en vandpumpe, der cirkulerer væsken rundt, og så er der kompressoren indenfor. Så der er ikke særlig meget vedligehold på det. Luft til vandvarmepumpen, det er også en billig driftsikker løsning, der ikke kræver særlig meget vedligehold. Den kræver en lille smule mere, fordi den her blæser, der står og hiver alt muligt ind, der kan jo godt komme alt muligt skidt med luften. Det betyder, at den lige filtrerer, så der er nogle gitre og sådan noget. De skal holdes ved lige, og man skal sørge for, at luften har godt tilløb. Det er næsten lige så billigt som jordvarmen, måske en 8-10% dyrere, men meget billigere end gasfyr. Og det kan installeres enten som ejer eller med den her abonnementsordning. Ulempen er, at det kræver plads til en udedel ved husmuren, og at der kan være noget støj. Og det er især derfor, det kræver plads, fordi der skal være plads udenom, så man ikke generer. Man kan gøre rigtig meget. Altså, man skal især passe på, hvis man bor tæt i et område, i et rækkehusområde, er selvfølgelig det ultimative udfordrende i forhold til den her type varmepumper. Man kan gøre rigtig meget, fordi der er stor forskel på, hvor meget de her jord, luft til vand varmepumper, de støjer. Der kan godt sådan inden for en nærmest samme prisleje, kan det godt støje op så meget. Man kan også gøre rigtig meget den måde, man installerer den. Det her er et eksempel på en rigtig dårlig installation i forhold til støj, sådan set. Og det er fordi, der er en hård mur bagved, der er et hårdt underlag, betonunderlag nedenunder. Det betyder, at der er rigtig god klangbund for støj, og det vil blive transporteret langt væk. Der er ikke noget, der dæmper. Man kan også have græs nedenunder. Man skal sørge for at stille den på nogle fødder, som ikke transporterer støjen væk. Man kan have noget bagved, som dæmper. Man kan sætte nogle støjdæmpende vægge op på en måde, så luften stadig kan komme til og fra. Og alt det kan man få hjælp til ved hjælp af Energistyrelsens støjberegner, som der er henvisning til inden fra hjemmesiden, hvor man kan placere en varmepumpe forskellige steder op af sin bygning. Den er ikke fejlfri, men med en vis omhu og,
og eftertanke, så kan det give en rigtig god indikation af, hvor, om man kan finde et egnet sted til en varmepumpe. Altså en luft til den varmepumpe. Der er det her spørgsmål til, hvad man kan gøre, hvis man nu går og venter. Der er nemlig også et alternativ til at få varmepumpe, mens man går og venter, altså et abonnementsbaseret varmepumpe. Det er, at man kan få installeret noget supplerende varme. Og de to vigtigste supplerende varmeformer, det er luft til luft varmepumpe, det også bliver kaldt for klimaanlæg, og som de fleste, der har været sydpå, kender, fordi der er de installeret alle steder. Men de kan altså både køle, og de kan også varme. Hvis man begynder at bruge den til køling om sommeren, så er der en vis boomerang-effekt, og det kan være, at man mister gevinsten. Og et danske klima, især ældre bygninger i modstanden, har typisk ikke behov for det, men dyre bygninger, meget velisoleret med store glasplader, kan man måske godt føle, det kan være rart. Det andet alternativ er solvarmen. Og solvarmen kan bruges både til varmt vand, og hvis det er et stort solvarmeanlæg, også til supplerende varme i ydersæsonerne, altså forår og efterår. Luftvarmepumpen, den er kun egnet til varmen af rummet. Men det kan være en virkelig god supplerende varmeform, fordi en luftvarmepumpe, den er super effektiv. Den kører ved de temperaturer, hvor den fungerer allerbedst. Og den er også effektiv om vinteren, hvis den vel og mærke er beregnet til skandinaviske forhold. Men det kan man se på den sine mærke. Luftvarmepumpen er også særlig velegnet, hvis man har nogle store sammenhængende rum. Det er fordi, der er en indedel til sådan en. Der kan også være to indedele, men jo flere indedele man skal have, jo dyrere bliver det, og det er relativt dyrt. Det er noget dyrere at få en indedel mere til luftvarmepumpe, end det er at få sat for eksempel en større radiator op, eller en anden radiator, en radiator ekstra. Så derfor, så hvis man har mange små rum, er det måske mindre velegnet. Men omvendt, hvis man har et meget stort varmeforbrug og varmebehov i et ældre bondehus med mange små sammenhængende, eller delvis sammenhængende stuer og mange små værelser, som er dårligt isoleret, så kan det godt være, at det kan betale sig alligevel som supplement til gaskedlen. Det kan også være en mulighed, hvis ens, for eksempel det hus, jeg nævnte her, egentlig ikke er egnet til varmepumpe, og der ikke er mulighed for fjernvarme. Så det kan nemlig være sådan, at hvis det er et dårligt isoleret hus, så er det ikke sikkert, at en varmepumpe er den optimale løsning, fordi den kommer til at køre på nogle opvarmningstemperaturer, som den ikke fungerer effektivt ved. De fleste boliger, der er blevet energirenoveret, er det ikke noget problem, eller heller ikke, selvom det kun er en lettere energirenovering. Solvarmeanlægget vil typisk kunne dække en 65% af det varmebrugsvand i løbet af året, og hvis man jo større det er, jo mere kan det selv sagt dække, og dermed måske også virke som supplerende opvarmning. Det kan også bruges til opvarmning, hvis man fx har et badeværelsesgulv, hvor der selv om sommeren måske er en lille smule varme på, eller i hvert fald i ydersæsonerne er varme på, der vil det også kunne indgå som en del af den opvarmning. Som nævnt, så kan de her kombinationsløsninger være oplagte, hvis man måske lige har fået helt nyt fyr installeret og tænker, at det er alligevel synd at skifte det nu. Eller hvis man går og venter på fjernvarmen. Og så som nævnt, hvis man har et ældre hus, som det ikke rigtig er muligt, medmindre man skal lave meget store indgreb at isolere op til en instans, så det kan fungere ordentligt og med en varmepumpe. Hvis man går til til varmepumpe, så er der mulighed for at få hjælp til valg. Dels er der jo på hjemmesiden på sparenergi.dk, der er der alt det, jeg har sagt, det står derinde. Og der er en tips til, hvordan man vælger rigtigt, og om det er en god idé eller ej. Der er eksempler på bygninger, det er blevet gjort ved. Og så er der det her, der hedder varmepumpelisten. Og varmepumpelisten er rigtig god at bruge til at orientere sig i, når man skal vælge en varmepumpe. Fordi varmepumpelisten, den har en liste af produkter, både luft, vand,
og jordvarme og luft til luftvarmepumper og i forskellige kapaciteter. Og det vil sige, at man kan bruge det til at få et overblik over de bedre produkter på markedet. Og man kan jo så enten gøre det, at man vælger en varmepumpe fra den liste her. I det tilfælde så får man en varmepumpe, som er blevet testet af et uvildigt testlaboratorium, og som der også løbende bliver lavet kontrol med de produkter, der er på listen. Så, men man kan også bruge det som udgangspunkt for en snak med en leverandør eller en installatør om, så man har det i baghovedet, når man får et tilbud, at man kan gå ind og sammenligne med, hvad der egentlig er muligt, og hvad der findes på markedet. Så hvis man får et tilbud der på en varmepumpe, som måske er vældig billig, men ligger meget langt på de effektiviteter, der er på den her liste, så kan man bruge det som udgangspunkt for en snak, eller sige, det er simpelthen ikke det, jeg vil have. Og støj kan man også få hjælp til at få overblik over, og det man kan se, det er, at støjniveauet det kan svinge let 10 decibel. Og et støjniveau, der er 10 decibel højere eller lavere, det er jo så, vil man opleve som omkring en fordobling eller en halvering af støjniveauet. Bare lidt kort, Bjarke, der bliver spurgt, eller nærmere konstateret, at der er jo meldt udsolgt, og her blev udsolgt sat i citationstrangen. Jeg tænker, det er de historier, der har været i medierne, ikke? Om at varmepumper simpelthen ikke er til at opdrive. Og så bliver der spurgt, måske de passer slet ikke, eller hvad? Det er fuldstændig rigtigt, at der er et stort pres på varmepumpeleverandørerne. Det er jo ikke kun i Danmark, det er jo også Tyskland og alle andre lande omkring os, hvor man går over til varmepumper. Så der er virkelig et stort træk på dem, og det er også det, vi har kunne se, at de er blevet dyrere, varmepumperne. Så, men det er jo også, det er jo ikke kun fordi, de forsøger at score den store fortjeneste i øjeblikket. Det er også fordi, at de har gjort rigtig meget for at mande op, og producere på nogle tidspunkter, hvor der også er dyrere, og det er man selvfølgelig også nødt til at blive kompenseret for. Så altså, de meldinger, vi hører, det er, at det er ikke umuligt. Man kan godt få, men man skal vente lidt længere, typisk, end man har været vant til. Så, men så ind imellem, typisk for eksempel op til en eller anden puljeåbning eller noget, så lige pludselig, så kan man også høre, at så er der installatører, der kan komme ud og melde. Nu har vi faktisk mulighed for at installere, vi har endda også et produkt. Det er både installatørerne, der skal have tid, og det er leverandøren, der skal have produkterne. Det kan også være, at man ikke kan få præcis den varmepumpe, som man gerne vil have, og så modtage nogle alternativer til det. Så men det betyder ikke, at det er nødvendigvis en dårlig varmepumpe, og det her er sådan en, som den her varmepumpeliste kan være rigtig god at forholde sig til, når man ikke får det produkt, man egentlig havde regnet med. Men man får noget andet, men så kan man jo så sammenligne med det her. Altså, tak. Ja, det er et godt spørgsmål, fordi man hører nemlig meget om det, og det er også rigtigt, at der er den udfordring. Jeg nævnte på et tidspunkt, at når man får installeret en varmepumpe, så er det en god idé at bruge en VE-godkendt virksomhed, altså en virksomhed, der er godkendt til vedvarende energiinstallation. Det betyder ikke, at man ikke som installatør kan installere varmepumpe uden at have den her godkendelse, men det betyder, at man har taget nogle kurser og har lært at regne på de her anlæg, har fået rusket op og brushet op i sin viden, hvis man havde den i forvejen, men den er gammel. Måske er det noget, man har lært selv undervejs, fordi man har installeret mange varmepumper. Her der får man altså et kursus, som selvom det er kort, er meget intenst, og som betyder, at de er klædt betydeligt bedre på, end de var før. Mange af dem er dem, der installerer varmepumper og solceller i øvrigt, og så solvarmeanlæg og biomasseovne og kedler. Og der er lavet nogle undersøgelser, som viser, at varmepumper, der er installeret med VE-godkendte virksomheder, at de har en meget, meget lav fejlrate og en betydelig lavere fejlrate og fungerer også mere energieffektivt end varmepumper, der er installeret af ikke VE-godkendte virksomheder. Den her ordning den blev lavet, fordi man på et tidspunkt analyserede, hvad det var, der gik galt i varmepumpeinstallationer. Der var nogle uheldige eksempler tidligere, specielt i de første bølge af varmepumper i 80'erne og 0'erne. Men også senere har der været en del anlæg, som ikke har været helt så katastrofalt, men heller ikke har fungeret optimalt. Derfor så lavede man den her VE-godkendelsesordning,
sådan så man kan være tryg ved, at man får et anlæg, der fungerer og også fungerer som lovet. Man kan finde VE-godkendt virksomheder på Steinergis VE-installatørvirksomhed og både tage et postnummer ind og så vælge den energiløsning, det nu drejer sig om, og så kan man jo ydermere gøre det med at gå ud og sammenligne med sådan nogle rating-sider på nettet, hvor brugere, der har prøvet de forskellige leverandører, giver feedback på, hvor god oplevelsen var. Så er man virkelig godt stillet. Jeg har snakket meget om varmepumper, men der er jo også nogen, der er så heldige, at de snart får at vide, måske allerede har fået at vide, at fjernvarme er en mulighed for dem, eller måske kan blive det om de der 4, 3, 4, 6 år. Og i det tilfælde, så kan man glæde sig over, at det er en ren driftsikker og pladsbesparende opvarmningsform. Det er den. Det er en billig i forhold til alle de andre alternativer, er det billigste. Og i installationsomkostninger, og også enten det billigste eller landet det allerbilligste i forhold til varmeprisen og sovetid. Ulempen er jo altså så, at det ikke er tilgængeligt overalt, og priserne kan også variere. Så der er enkelte steder, hvor de fyrer med naturgas, og der er de ramt af de samme problemer, som vi er os, der har naturgas. Men det kan man jo undersøge. De steder, hvor man gør det, der vil man også typisk være i gang med at få alternativer. Det kan være enten få solvarme ind, eller få alternativ brændform, måske suppleret op med varmepumper. Så med tiden vil de efter al sandsynlighed også komme ned. Det, der også er fordelen med fjernvarme, det er, at de har mulighed for at komme alle mulige forskellige brændsler ind i deres opvarmning, typisk. Så og ofte laver det i kombination med andre ting, de laver. Der er en række af forskellige tilskudsordninger. Skrotningsordningen med varmepumpe på abonnement har jeg nævnt. Afkoblingsordningen, det går ud på, at når man ikke længere vil have gas, så koster det 8.000 kroner at blive frakoblet gasnettet. Men der er en pulje, som dog lige er løbet tør nu, men den åbner igen den 3. januar og er større end den var i år. Det første gang i år, den er løbet tør, det har den ellers aldrig gjort før, der har været penge nok, men næste år bliver den derfor større. Det gør, at det er gratis at blive koblet fra gasnettet. Hvis man går over til varmepumpe, altså el og elvarme i det hele taget, så får man 75,5 øres rabat på elafgiften, som dermed kommer ned på under en øre. Der er også noget, der hedder bygningspuljen, som jo er de her puljer, der de senere år har åbnet et par gange om året og delt en 300-400 millioner ud om året. Den er blevet lukket, men der kommer en ny. Den nye bygningspulje, den er delt op på en pulje til varmepumper, og det betyder, at der er reserveret et beløb til varmepumper alene, og det er den i virkeligheden en stor del af beløbet. Og så kommer der senere en pulje til energiforbedringer, altså isolering og for eksempel ventilationsanlæg med varmeforvending, som er målrettet sandsynligvis fortsat, som den tidligere pulje har været, de dårligste huse med de dårligste energimærker. Puljen til varmepumper, den kræver ikke noget af huset, at det skal være hverken godt eller dårligt, men det kræver, at der ikke er fjernvarme i området. Ellers kan man ikke få støtte til omlæg til varmepumpe. Samtidig ved, at det er delt op på den her måde, så håber Energistyrelsen også, at det bliver betydeligt lettere at administrere, end det har været tidligere, og dermed også, at sagsbehandlingstiderne bliver betydeligt kortere, end de ellers været. Vi ved endnu ikke, om den træder i kraft. Det kommer jo an på, hvad den fremtidige regering finder ud af, og hvornår den tiltræder. Men man kan sige, at de fleste folketingspartier har været med. Der er også en vinterpakke med hjælp til trængte familier og andre og til at fremme omstillingen til fjernvarme og varmepumper væk fra naturgas. Dels er der den her midlertidige forhøjelse af børne- og ungeydelsen, som træder i kraft her efter årsskiftet. Der er indfrysningsordning for husholdninger, som har høje varmeregninger. Det betyder, at man kan få spredt sin varmeregning ud over de kommende år i håb om, at
ja, at den her øjeblikkelige spids, den bliver jævnet ud, så det bliver lettere at få betalt. Men det er jo sådan en form for afdragsordning. En midlertidig lempelse af den almindelige elafgift fra årsskiftet, der får alle gavn af den samme lempelse i elafgiften, som varmepumpe og elopvarmede huse har. Der bliver gjort noget for forsyning af træpiller, som i øvrigt heller ikke er et problem længere i øjeblikket, og der bliver lavet en pulje til forøget udrulning af fjernvarme og etablering af varmepumper i fjernvarmenettet, og altså tilskud, som sagt, til større pulje til tilskud af afkobling af elnettet, og altså lempelse af elafgiften for varmepumper. Hvis man har det her naturgasfyr og gerne vil af med det, så er der en række trim, der skal til, før man når dertil. Nogle ting, der skal gøres. Det første er selvfølgelig, at man skal have lavet en aftale med en alternativ varmeleverandør, enten det er fjernvarme eller varmepumpe, eller noget helt tredje. Det næste er, at så skal man opsige sit gasabonnement, sin gasforsyning, og det, i den forbindelse skal man fortælle, hvornår man overgår til den nye varmekilde til Evida. Og på det tidspunkt, man overgår, at man har oplyst, at man overgår til den nye varmekilde, der stopper Evida gasregning og gasforsyning, henter gasmåleren, aflæser den, giver en slutopgørelse, men er ikke længere gaskund, og så på et tidspunkt bliver ledningen også frakoblet fysisk. Man skal jo så også huske, at man ikke skal opsige det, før man er helt sikker på, at man har fået installeret det nye varmeanlæg. Det lyder jo som en naturlig ting, men man kan godt blive snydt, hvis man har lavet en aftale med en installatør, som måske lige pludselig har fået leveringsproblemer, eller har fået taget alt for meget ind. Så kan der måske godt gå et par måneder ekstra, og så kan man stå med håret i postkassen. Typisk. Man kan få hjælp fra installatøren efter til nødvarme, men det kan godt blive en dyr form for nødvarme. Vi er ved at være nået til vejs ende, og det betyder også, at der måske er nogen, der sidder og tænker, hvordan husker jeg alt det, jeg fik at vide nu, eller hvordan kommer jeg videre? Jeg er blevet inspireret. Og der vil jeg igen anbefale spejenergi.dk. Der ligger en række forskellige værktøjer. Derinde der ligger en utrolig masse information. Der er både information om hvidevarer og elforbrug, som vi slet ikke har været inde på i dag. Der er information om alle forskellige former for energieffektivisering, renoveringer og gode vaner, som nævnt. Der er noget, der hedder energiløsninger, som er nogle eksempelark, man kan bruge. Der er det, der hedder se elprisen lige nu, hvor man kan se, hvad planlægge sit elforbrug, hvis man har mulighed for det efter elprisens svingning. Der er den her nye varmeberegninger, hvor man kan taste sin adresse ind, varmepumpelisten, hvor man kan orientere sig på varmepumpemarkedet, håndværkerlisten. Håndværkerlisten har jeg ikke nævnt, men det er ligesom VE-installatørlisten, så er det håndværkere, som har speciale inden for noget med energirenovering, og hvor man kan gå ind og finde dem i ens eget område. VE-godkendt listen, som sagt, og noget, der hedder Casebanken, som jeg også lige kommer ind på lige om lidt. De her energiløsninger, som jeg nævnte, det er sådan nogle datablade, som meget pædagogisk og meget præcist forklarer en hel masse forskellige energiløsninger, altså løsninger til energirenovering. Det kan være isolering af loftet, isolering af tag, facadeisolering af forskellige slags, sokkelisolering, gulv, kælderisolering, vinduer, udskiftning af vinduer og døre, eller udskiftning af vinduets glas. Det giver sådan et tosides blad med nogle meget præcise anvisninger på, hvordan det gøres korrekt, ting man skal være opmærksom på, og det kan man næsten give til en håndværker, en installatør, og sige, det er det, jeg har lavet, eller man kan bruge det som et super godt udgangspunkt for en snak om, hvad det er, man vil have lavet, og måske få nogle endnu bedre idéer fra den person. Det var den her håndværkerliste, jeg nævnte, hvor man også kan gå ind og kigge på forskellige brancher og energiløsninger. Så er der det, der hedder Casebanken. Casebanken, det er en kæmpe samling af praktiske cases, hvor vi har været ude og filme, og forskellige former for energieffektiviseringstiltag, andre varmekilder osv. Der er alle mulige forskellige bygningstyper, hvad man kan gøre der. Hvis man står med en funkisvilla fra 30'erne,
er der tips til den, hvis man bor i et rækkehus fra 50'erne, hvis man bor i et nyere rækkehus, et etplanshus fra 70'erne osv. osv. Der er en mylder af gode tips, man kan blive inspireret af. Nogle af dem er lidt ældre, det vil sige, at beregningerne på besparelser måske ikke er helt opdateret, men man kan godt i mange tilfælde blive inspireret alligevel. Så er vi nået til vejs ende, og der er nu mulighed for at lige vurdere, om man har fået det, man kom efter, og det vil vi rigtig gerne have, fordi vi har rigtig mange af de her oplæg, og har derfor behov for at vide, at vi er på rette spor. Og samtidig så kan man jo også se her, at der er mulighed for at kontakte os via vores mail, info@spejlenergi.dk, telefon, hvor der sidder folk parat.